Vi kender nok alle sammen det der med, at man har et eller andet, som går i stykker. Og det er skide træls, fordi at både man skal ud og købe noget nyt, og måske så skal man ud og købe noget andet, som hænger sammen med os. Og så får jeg nogle gange til opgave at kigge lidt på det, og så se, om jeg kan få det fikset igen. Og det problem var en af mine kollegaer kommet ud i for et stykke tid siden. Så han kom med den her lampe, som nu sidder på den her gamle skabslåge, og spurgte mig, om jeg ikke kunne fikse den igen. Og grunden til, at jeg viser det her, det er så fordi, at der er nogen, der spørger mig nogle gange bagefter, hvordan delen fik du det der lavet? Og det lader så vise med den her, fordi det var ikke sådan helt uden problemer, men det lykkedes til allersidst. Og nu vil jeg lige flytte kameraet lidt, og så få billedet her meget tættere på, fordi så er det nemmere at se, hvad det er, det her det går ud på. Fordi at det var ikke sådan helt uden problemer, men det lykkedes så heldigvis til allersidst at få det lavet. Fordi det, som der var gået galt med den her lampe her, det var, at den lille plade, som sidder her på bagsiden af røret her, var knækket af. Og det var så fordi, at efter min mening var det lavet alt for dårligt, fordi det var sådan nogle meget, meget små elsvejsninger, som havde holdt den på plads. Jeg startede så med, at jeg gerne ville trække ledningen ud af det her rør, men det kunne så desværre ikke lade sig gøre, fordi i den ene ende, der sidder sådan et stik her, hvor man ikke kan tage ledningerne af. Og så pillede jeg så fatningen fra hinanden hernede, og fandt så ud af, at der kunne jeg heller ikke tage ledningen ud. Så det, som jeg så gjorde, det var, at jeg tog ledningen og trak den godt over til den ene side, og så tog jeg sådan et tykt stykke tråd her, og puttede ind i røret, for at få ledninger så langt væk fra mit svejsested, som at det nu kunne lade sig gøre. Og så hver gang, når jeg havde svejset, så tog jeg en meget våd klud og smed ned ovenpå for at afkøle metallet så hurtigt, som der overhovedet kunne lade sig gøre. Og det lykkedes faktisk rigtig godt uden at beskadige ledningerne, fordi at der, hvor jeg svejsede, der havde jeg ledningerne til at sidde sådan cirka her, og som man kan se, så er det ikke sket noget som helst med dem. Så nu håber jeg på, at ham der, min kollega der, han bliver rigtig glad, når jeg kommer og afleverer den der til ham i morgen, fordi at nu har han i hvert fald sparet penge på at skulle købe en helt ny lampe, og man kan sige, måske i værste fald, så skulle han have været ud og købe et nyt spejl, som den sidder på også, fordi at man måske ikke kunne få noget, der passede sammen med. Så sådan går man det, og det var det.